Vi skal se Flying Masters. Prøv lige at se. Flying! Han er sgu da sej. Han er ikke sådan mig. Og jeg kan. Skal lige se min gris. Ej, den er flot. Det er en rimelig stor iPod-oplader. Og iPod og højtaler, ikke? Helt stor. Og den er så fed, fordi der er fjernbetjening. Skifte kanal. Du kan ikke se. Nu kommer ned. Going down. Need to going down. Down. Og ja, der er det. Den er Godt fjernbetjening til. hvorfor det? Jeg kan tage godt. Hvordan gør man? Nej. Nej. Så kan. Nå, det er fordi batterierne er taget ud. Og lige meget, hvad man gør. Jeg vil gå et andet sted hen. Det er ikke. Hvad er det? Hvad var det med det? Jeg er bare for syg i hovedet. Det der, det er et plus. Er I med? Stop. Det gav det tal, vi regnede. 1 plus 1 giver det der. Det der. Det er 1 plus 1. Det der. Det. Er det 1 plus 1? Nej, prøv lige at se. Det er det. Det er det, der kommer til at stå, hvis I laver 1 plus 1, ikke? Det er sandt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Man kan se den der. Det er rigtigt, fordi der står 1 bagerst. Det er rigtigt. Og narvene. Ja, og der står 2 bag. Og der står 2 der. Bagerst. Der står 2 der. bagerst. Nå, der står Så 2. tag den. Der står bare 1 forrest. Uff. Uff. Snow, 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 Julemand! snow, snow, julemand, snemand. Hej, nissehue. Gris, gris, Diablo, Kindame, lavelampe, have, Mærkelige ting! optimist, M&M-stås, tøjskab, star, Barcelona, det er et eller andet, Barcelona badekåb. Farvel. Sig farvel.